Vores projekt handler om musikalsk talentudvikling af, i det her tilfælde, drenge. Vi prøver at lave et drengekor for at lære drenge både at synge, men også glæden ved at synge. Projektet handler om at etablere og bygge et drengekor op i Frederikshavn og Hjørring og i Brønderslev som sådan et fælles projekt for de tre kommuner. Forløbet betyder jo for mig for det første at få nogle gode venner, og betyder jo også en hel del i hverdagen, fordi det ligger en lille smule sen, men det er rigtig hyggeligt, så man glemmer det lidt. Men jeg forventer vel, at jeg håber, kan jeg måske bedre sige, at jeg kan komme herudfra, så synger jeg rigtig godt. Nu er det jo et drengekor, som er i en etableringsfase, så drengene går i 3. og 4. klasse for det meste. Så i første omgang så handler det om, at de skal lære at synge og opdage glæden ved at synge. Og så har de jo stadigvæk en hel del år i skole, men jeg håber da, at der er mange af dem, der vil komme videre. Det betyder jo meget, at jeg møder nogle andre fra nogle andre skoler, og at jeg lærer at synge, og bare, at vi har det hyggeligt. Støtten fra Kulturkanten har jo betydet, at vi overhovedet har kunne komme i gang og få sat skub i det her. Og det har sikret de økonomiske forudsætninger for at kunne etablere det her kor, som vi er ved at bygge op nu. Så har det også betydet, at vi har været nødt til at rekruttere bredt, altså fra flere kommuner her i Nordjylland. Det har styrket vores projekt på den måde, at vi har fået en bred forankring. Vi har en bred kontakt til flere forskellige skoler, ikke kun i én kommune, men både i Hjørring og i Frederikshavn og i Brønderslev, som er vigtige for vores rekruttering, når vi er ude og får nye medlemmer til koret. Men helt generelt er det jo noget med, at der er mange forskellige tilbud til børn og unge. Og så er der jo selvfølgelig også noget med, at der er lang vej. Tit og ofte så er det jo sådan, at man kan jo gå til nogle ting i nogle byer, men man kan jo ligesom ikke gå til det hele, så hvis man er meget interesseret i sang og musik, så kan det være lidt svært at gå til alle steder. Så tit og ofte vil det være sådan, at man er nødt til at bevæge sig for at gå til det, man godt kan lide. Det har været rigtig sjovt og hyggeligt og lærenemt. Hvad forventer du at kunne tage med dig fra forløbet? En masse venner, en masse selvtillid. Vi har lært, at det er et langt, sejt træk. En ting er, at man måske får de økonomiske rammer på plads, man får nogle økonomiske muligheder, men der skal stadigvæk gøres et stort stykke arbejde for at holde det i gang. Vi skal have drenge, der skal starte i koret, der skal gøres opmærksom på det, som skal få lyst, som skal begynde at blive ved med at synge. Det tager lang tid.